At købe bolig under sydens varme himmelstrøg, ja, så er du faktisk ikke alene. Mange nøjes nemlig ikke med at drømme. 10.000vis af danskere har allerede kastet sig ud i eksotiske boligeventyr langt væk fra Danmark. Vi bliver nemlig bombarderet med salgsmateriale i magasiner og aviser. Ja, selv på markedspladserne slipper sælgerne deres salgstalenter løs. Penge følger i aften i hælene på familien Banke, der overvejer at købe lejlighed i Tyrkiet. Det ser lækkert ud. Ja. Og der må sige, der er virkelig børnefaciliteter. Det vil være livræd her, garanteret også. Men hvordan slipper man helskindet igennem en bolighandel på det boblende tyrkiske marked? Få fif og fiduser senere i udsendelsen. Først skal vi møde familien, der overvejer at gøre boligdrømmen i Tyrkiet til virkelighed. Jeg tror, det bliver det, jeg skal. Tror jeg. Men det kunne også være perfekt, altså med strand og kort vej og det hele. Og en fantastisk udsigt også, ikke? Altså op i bjergene, men alligevel tæt på stranden. Brian og Pernille Banke holdt deres ferie i Tyrkiet i sommer. Nu overvejer de at købe en lejlighed i landet. Det, som der jo tiltaler mig, når man sådan har kigget omkring, det er, at der er jo sommer hele året, ikke? Altså, der er jo 15-18 grader i den dårligste måned om vinteren, ellers så er det jo faktisk sommer hele året rundt. Og det er jo ret fantastisk, kan man sige. Sammen har de sønnen Simon på 14 måneder, og Pernille har også sønnen Sebastian på 9 år, men han er ude at lege. Brian Banke er 38 år og butikschef i et stort supermarked, og Pernille Banke på 39 er kundekonsulent. Det er jo selvfølgelig også noget med at investere sine penge og få noget fast ejendom. Vi bor jo i en lejet lejlighed, og vi gerne, og har snakket længere om, at vi gerne vil have en fritidsbolig. Vi snakker om, at vi har et sommerhus, ikke? Altså. Men prisniveauet har jo godt nok været i den forkerte ende. Ja, nu falder det lidt, siger du, men så her er der mulighed for at få noget rigtig lækkert nybygget til billige penge, ikke? Til halv pris af, hvad sommerhus koster i Danmark, ikke? Men hvad må familiens nye investering egentlig koste? Det er vi slet ikke enige om. Nej. Slet ikke. Altså... For Brian, altså for dig, der er det jo helt klart sådan, at når vi starter, så starter vi med, at så skal vi kun lige købe. Nu siger vi bare 10.000 kroner. Nu er det jo selvfølgelig slet ikke det, der handler om her, men sådan er det gerne. Det starter simpelthen med, at vi skal have det her, men så kan vi lige så godt lige tage det næste. Så får han mig til at kigge på det næste, og jo mere man kigger opad, jo bedre bliver det selvfølgelig, og det bliver jeg jo grebet af, så vi ender altid i noget, der er alt for dyrt. Altså hvis vi har en lille dejlig båd, da vi skulle have den, der skulle vi starte med en lille brugt båd til 20.000, og så endte vi komme hjem med en hel fabriksbåd. 130. Ja. Prismæssigt, der bevæger vi os umiddelbart fra omkring 800.000 danske kroner til omkring 1 million. Så skal vi have lidt skjorte her. Skal Simon? Familien er ved at pakke. Den skal 2-3 dage på besigtigelsestur i Tyrkiet. En tur, der måske kan ende med et køb. Ja, men du kan lige så godt lade være, Simon. Lige meget hvor meget ballade du laver, så kommer du ikke med. Det er en voksentur. Så, vi er klar. Hey. Familien Banke er ikke alene om at drømme om en feriebolig i udlandet. Masser af danskere har allerede kastet sig ud i et boligeventyr langt væk fra Danmark. Men der findes faktisk ikke sikre tal for, hvor mange danskere, der har købt bolig i udlandet, eller for hvor i verden de har investeret. Men Nykredits internationale afdeling vurderer, at Spanien er det mest populære sted at slå sig ned. Cirka 30.000 danskere har købt egen bolig i det solsikre land. På andenpladsen kommer Frankrig, hvor cirka 20.000 danskere har investeret i enten lejlighed eller hus. Sverige suser ind på tredjepladsen med cirka 10.000 danskere, og her er det typisk ødegårdene, der trækker. Tyrkiet kravler ind på en fjerdeplads med op mod 5.000 danskere med egen bolig, og tallet er stigende. Men lad os lige se, hvad det er, danskerne falder for, når de kaster sig ud i et boligeventyr i den populære turistby Alanya i det sydlige Tyrkiet. Alanya ved Middelhavet. Tyrkisk badeby siden 1200-tallet, hvor sultanerne og rige tyrkere er taget til, især til vinterhalvårets temperaturer på 15-17 grader. Hvor regn mest er noget, man læser om i bøger, sommertemperaturer på over 30 grader og vandet langt op i 20'erne. Alanya er blandt andet kendt for sin gamle sultanborg og for Kleopatra-stranden, som en forelsket sultan opkaldte efter den smukke egyptiske herskerinde.
Byen har omkring 100.000 indbyggere og bliver hvert år besøgt af omkring 1 million turister. Den første udenlandske turisme spirede for 20 år siden og har siden taget fart og har sat gang i et eksplosivt salg af ferieboliger. Med den slags oplevelser på nethinden, så kan man jo let lade sig friste til vilde impulskøb. Vi er fulgt med familien Banke på rundvisning i nogle af byens lejligheder, og måske skal der handles. Kan solen og det varme Middelhav få Brian og Pernille Banke til at slå til i et svagt øjeblik? Har de modet til at købe på denne tur, og hvor meget må det koste? Først skal de og resten af gruppen besøge ejendomsmæglerselskabet Homcos kontor i Alanya. Vores familie har været her en gang før. Vi har været inde og hente materiale, dengang vi var på ferie herinde. Homco-chefen orienterer gruppen om, hvad der skal ske i løbet af dagen. Det er, at vi alle sammen kommer ud samlet og ser de boliger her, fordi det kan godt være, at man har nogle idéer om, hvad man kunne tænke sig, når man er derhjemme og så videre, men det kan være, at man ændrer mening, når man er hernede. Turen starter, og gruppen når det første stop. De skal se det samme kompleks, som familien Banke holdt deres ferie i sommer. Skal vi op og se en lejlighed indvendigt? Hold da op, en balkon. Det er godt nok lækker. Hvad koster den, hvis du køber den? 145. Det er 1,1 million. Brian Banke har langt fra bestemt sig, men han joker med, at han er let at overtale. Den kan vi jo få nøgler med hjem på i morgen. Men rundturen er ikke over. Flere boliger venter. Næste stop er et luksushus lidt oppe i bjergene. Velkommen til! Næste levende billede her. Vi går meget ind i at lave sådan og føre stilen helt ud. Det vil sige, nu har vi en pompøs villa her, der svarer lidt mere til Patricia-agtigt. Det er lidt mere en sydspansk villa, den her. Så skal der være stugloft indvendigt. Der skal være trappegelænder, som der er i den stil. Det må ikke være krom trappegelænder, som I havde i den anden lejlighed før. Det skal passe samme ting nu. Du vil være lidt hooked på den her, Skær? Jamen, jeg synes jo, den er lækker. Og så går det videre til turens tredje stop, der er et lejlighedskompleks tæt ved byen. Der er udgang fra soveværelset også. Det er lækker. Det vil sige, den her prismæssigt, hvad koster den? Her kan du få sådan her for omkring 75.000 euro, omkring 5 million. Det er utroligt først til den pris, ikke? Altså, man kan 5 million. Interessen kølner lidt, da familien opdager, at naboen er en moské. Hvor har vi moskéen? Ja, jeg vil sige, den er så lige... Den kommer vi ikke til at overhøre. Nej. Det kan vi godt være enige om. Dagen efter fortsætter rundturen. I løbet af aftenen har Brian og Pernille Banke set på 2 lejligheder i et nyt kompleks. En ny mulighed. Pernille Banke er mest interesseret i en almindelig førstesalgslejlighed, mens Brian Banke har fået øje på en luksuriøs penthouse-lejlighed. Nu vil de se dem igen. Hvor langt er I kommet med, om det er almindelig penthouse, eller om det var... Eller penthouse, om det var en almindelig lejlighed? Jamen altså, jeg vil sige, at der er sådan lidt procenter på, men vi vil egentlig gerne lige se begge dele. Ja. Den almindelige lejlighed koster lige over 1 million. Penthouse-lejligheden koster mindst 1,6 millioner. Altså få udsigten samtidig med, at man får byens bedste strand, ikke? Det var lidt fedt, vi var heroppe i går, fordi nu er der enormt meget støj, og det var der ikke i går. Nej, lige nok. Men det er støj fra byggepladsen. Skal vi lige gå op og kigge op? Det er færdigt, vi jo begynder at... Nu er det så, I skal se, om I vil have den ekstra etage på. Brian er lidt smålun på penthouse-lejligheden ovenpå, men de er jo 2 om at bestemme. Jeg tror, jeg får en overtale. Om det lykkes for den energiske ejendomsmægler at få solgt familien Banke den dyre lejlighed, det afslører vi lidt senere i udsendelsen. I mellemtiden skal vi se lidt nærmere på mæglerne, for det er ikke kun på tyrkisk jord, at man løber ind i de ihærdige og drevne sælgere. Også i Danmark bliver der kæmpet om kunderne til de eksotiske boliger i udlandet. Og det er de mest uventede steder, at sælgerne dukker op. Sådan en sur, råkold regnværsdag i august kan det godt hjælpe lidt på humøret at tage på krammermarkedet. Her i det vestjyske Ulfborg bliver der lokket med andet end bare genbrugskopper og karuseller. Der er kun 1000 meter ned til stranden. Ja, og det er den børnevenlige strand, vi snakker om her. Det er Øststranden og noget i Tyrkiet. Det er virkelig et lækkert projekt. Fra villateltet her foran campingvognen bliver der solgt tyrkiske villaer og lejligheder. Tak, vores priser de starter på 58.000 af. Og så har vi villaer op til 400.000 euro.
altså fra 500.000 kroner og helt op til 3 millioner kroner. Herre og fru Holm og deres firma Best Home laver investeringsprojekter i Tyrkiet. De er taget til Danmark for at lokke kunder til. Og de er ikke alene. Der bliver formidlet udenlandske ejendomme på messer og markedspladser, og det vrimler med dem i de danske magasiner og aviser. Annoncerne for ferieboliger i Bulgarien, Spanien og ikke mindst Tyrkiet. Det har vi faktisk lige kørt en kampagne i avisen på. Men meget af den formidling af